Først kommer posten med rudekuverter og regninger, som ikke betales. Så kommer posten med rykkere med ekstra gebyrer. De betales heller ikke. Og så til sidst så kommer posten med trusler om retssager eller registrering hos RKI kreditinformation. Hvis de heller ikke åbnes, ja, så har man virkelig et problem. De kontanthjælpsmodtagere, der kan genkende de her nævnte problemer, ja, de kan få hjælp af Ishøj Kommune. På jobcentret har man gennem flere år hjulpet med undervisning og vejledning, specielt til denne gruppe. Gunnar Jensen, du står for den daglige ledelse af jobcentret. Det vil sige, I får blandt andet jo kontakt til mange af kontanthjælpsmodtagerne. I har i en længere periode kørt nogle kurser for I at styre den private økonomi. Hvorfor det? Det er fordi, at samtidig med, at folk bliver arbejdsløse og kommer ud fra arbejdsmarkedet, så sker der også det, at deres økonomi bliver betragteligt mindre. Og det vil sige, at nogle af de udgifter, de har sat sig i, mens de var på arbejdsmarkedet, dem kan de have svært ved at håndtere, når de kommer ned på det, der hedder en offentlig forsørgelse som kontanthjælp. Og der må vi så gå ind og hjælpe dem med at få bragt balance i det her forhold. Hvad er det i praksis, der sker for dem? Jamen, der sker simpelthen det, at folk jo, når de har været på arbejde, så tjener man en vis sum penge, og ud fra det, der skaber man så sit daglige forbrug derhjemme. Og så bliver man arbejdsløs, eller måske syg, og så sker der det, at man på sygedagpenge og på kontanthjælp, så falder man ned indkomstmæssigt. Og det betyder, at man kan sige, at udgifterne overstiger ens evne betalingsmæssigt i det her. Og det har folk svært ved at håndtere, og kreditorerne har også svært ved at se de her ting fra personens side, kan man sige. Så de synes jo stadigvæk, at der skal være lidt penge til dem. Og det betyder, at man ødelægger sit eget forsørgelsesgrundlag. Og hvis de ting ikke er på plads, jamen så har man heller ikke hverken overskud, kræfter eller energi til at komme tilbage på arbejdsmarkedet. Hvad er det faktisk, I kan gøre så? Jamen det vi gør, det er, at vi går ind og lærer folk at styre deres økonomi. Det vil sige, at vi lærer dem at lægge budgetter. Vi lærer dem at få overblik over deres kreditor. Vi samler det altså. Tit og ofte sker der det, når folk bliver, kan man lige sige, bestormet med rykkerbrev, så kommer de jo i en lind strøm, og til sidst har man næsten ikke lyst til at åbne og kigge på dem. Og det vil sige, at man mister overblikket over, hvad det er, man har rodet sig ud i. Og man kan sige, tit og ofte sker der det, at folk, når de så ser de penge, de får, de bliver jo glade, når der kommer penge ind til den første, og de får betalt nogle af udgifterne, og pludselig er der ikke mere tilbage, så bliver de lettere deprimeret. Så resten af de breve, de får, dem smider de tit og ofte over en bunke uåbnet. Og det vil sige, det overblik, der skal til for at styre en økonomi, det er væk. Det er det, vi hjælper dem med. Det, du sidder og siger, det er, at risikoen for, at der kan blive totalt kaos i ens liv og rod, det kan opstå, når man mister et job, eller der sker noget andet, man lander på kontanthjælp. Og så skal man se at få ryddet op i alle de der ting. Ja, og det er meget vigtigt, fordi man kan sige, at økonomien er et af de fundamenter, der skal være i orden hos familier og hos enkeltpersoner, for at få alt andet til at virke. Det er sådan, at en dårlig økonomi, den tager lige så meget energi som et fuldtidsarbejde. Og det vil sige, har man en dårlig økonomi, så har man faktisk ikke energi til et fuldtidsarbejde også. Tingene hænger ikke sammen. Vi kan gå ind og hjælpe folk. Det er så heldigt, at man i Danmark, man har mange forskellige lovgivninger. Og en af lovene, det er blandt andet også det, der hedder inkassoloven. Og den går ind og siger, om personer, der skylder penge forskellige steder, det er både til det offentlige og også på det private, det er, du skal vise viljen til at ville betale, og så skal du dokumentere din manglende evne. Kan du det, så skal vi nok hjælpe dig, og så er der ligesom lagt lov over, hvad man kan tillade sig at gøre ved sådan en borger. Desværre, så ved borgerne ikke altid det her. Og man må også sige, at kreditorerne er ikke altid gode til at hjælpe dem med at oplyse dem om det. Så der er det, vi kommer ind. Vi starter med at lave et budget på personerne, på familien, eller de personer, de omhandler i al almindelighed, så laver vi en kreditorliste, så vi får et overblik over, hvad det er, de skylder, hvordan de skylder, og så lærer vi folk, at de har en rettighed. Inden for alt her i Danmark, der er rettigheder, og der er selvfølgelig også pligter. Her er rettigheden. Du skal have penge til at betale dine fundamentale udgifter. Og ordet fundamentale, hvad dækker det så over? Det dækker blandt andet over husleje, lys, varme, fagforening, forsikring, nødvendig transport, nødvendig medicin, børneinstitutioner og eventuelt, hvis der er børnepenge med i spillet. Det skal der være penge til, inden andre kreditorer har ret til at få. Fordi det fundament skal være på plads.
Men Gunnar, nu er det jo ikke kun kontanthjælpsmodtagere, for hvem den økonomiske situation ændrer sig. Og der er også mange andre jo meget veletablerede grupper, som ikke kan have styr på økonomien. Det er selv helt op fra ministre, har vi jo lige set. Men vi ved jo også, når folk går på pension, så bliver de jo også voldsomt revideret. Og nu kan seerne sidde og høre Gunnar, han nede i jobcenter, han har ordentligt styr på det her. Så kan de lige ringe ned til dig og få et godt tip? Ej, det kan de ikke, fordi vi har desværre ikke kapaciteten til det. Jeg vil sige, at det er jo klart, at hvis en ved et uheld kommer til at dreje nummer, så lægger vi jo ikke røret på, men det er ikke sådan, vi har muligheder for at køre økonomikurser for alle indbyggerne i Ishøj. Vi ville så frygtelig gerne, hvis det var. Det ville vi, for vi ved godt, at mange mennesker har problemer. Men jeg synes godt, at folk også selv kunne gøre lidt til det.